Men jeg vil hellere høre mere om, hvordan jeg virker på dem. Himmelsk. Og jeg vil hellere virke jordisk. De virker på mig, så jeg sidder med for højt blodtryk. Sig noget mere. Og hjertet op i hårrødderne. Dejligt. Mere. Lolle Johnny, du har det vel godt? Godt, i to godeste nej. Næh, jeg går rundt hele dagen igen og spekulerer på dig. Det var pænt af dig. Ærligt talt, hvis vi nu... Hvis vi nu hvad? Jo, altså kort sagt, du ved. Månen og stjernerne, stemningen, alt. I rene naturen har kaldt. Det lugt i nat. Åh ja, så jeg kunne tænke mig at... Hvilken, min ven? At liste lidt. Så sent med mig. Den er kun knap og nap et. Frister du mig? Du ser så yndig ud. Og natten er fuld af musik. Hvad tror du det tænkte, hvis vi pludselig gik? Ja, hvis vi pludselig gik. Helt lugnt i nat. Ja, lugnt, puha. Det er ligesom luften er lat. Ladet med hvad? Små kys og sådan. Små kysene, hør. De har en rivende hånd. Det sagde de også før. Og en guddommelig profil. Jeg tror, de lyver. Himmel, sikke et smil. Hold op, her flyver. Kors bevares, hvor er de lige min stil. Det er lugt i nat. Sidst, om lidt tager kufferen fat. Så, og hvad så? Så går de om. Jeg har sagt nej. Vi kunne da se os lidt om. Ikke med mig. Du ser så yndig ud. Ja, og natten er fuld af musik. Og kærlighed. Sæt dig nu ned. Klokken er et. Du irriterer mig lidt. Det er lunt i nat. Ja, absolut. Vi trænger til en hudhat. Hvad for en hud? Lidt mere af det. De har jo der. Der må forstærkninger til. Mon, de kan tåle flere. Og ja, når retten først er sat. Hvad siger de retten? Bliv kun her, min skat. Jeg bliver på pletten. Kors bevares. Hvor er det lunt i nat? Ja, det er vist... Temmelig lunt i natten.